Hej, jeg vil under den her præsentation fortælle, hvordan jeg kan være med til at gøre en forskel i den pædagogiske praksis. Som materiale, der vil jeg bruge det her stykke papir, som jeg har hængt op på væggen, og hvor jeg vil komme med forskellige papirer til på, eller bjerge på. Den første, det er, at jeg vil være autentisk. For mig betyder det at være autentisk at være nærværende. Det jeg siger og det jeg gør, det er det samme. Det vil sige, at mit sprog og min kropsholdning skal være det samme. Det er vigtigt, at jeg tør stå ved mig selv, at være bevidst om mine styrker, men også være bevidst om, når jeg tager fejl, at kunne rette op på mine fejl. Det er også vigtigt for mig at være afklaret og have en indsigt i mig selv. Det næste jeg har hængt op, det er, at jeg vil være målrettet. Det vil sige, at jeg skal være struktureret. Jeg skal have strategier for, hvad det er, jeg vil, hvor jeg vil og hvordan jeg vil. Planlægning, tid og sted og min udførsel. Hvordan går det, hvordan gik det osv. Og herunder er det selvfølgelig oplagt at bruge den næste evaluere. Og der er det også klart, at jeg kan bruge forskellige didaktiske modeller. Det næste jeg har, det er dannelse. Det er at være med til at danne, eller skabe dannelse. Både almen, men også fagligt. Almen, der tænker jeg selvfølgelig på det at opføre sig pænt og spise pænt og så videre. Fagligt, så tænker jeg selvfølgelig på det af uddannelse, skoler osv. Det er også vigtigt for mig at være struktureret i samtalen, det vil sige at være åben, lytte, være forberedt og være der til tiden. Omkring dokumentation, skriv det der er relevant og det der har relevans, det jeg oplevede, det jeg hørte, det jeg så, og tage notater. Så kommer min store kæphest, og det er inklusionen. Og der er det vigtigt for mig ikke at give op. Være robust, turde være der, både fysisk og psykisk. Være parat til forskellige udfordringer og nye veje. Jeg har også skrevet lige at være omstillingsparat og være kreativ. Og den sidste, det er at bruge de rigtige fagudtryk. Det er noget af det, jeg skal blive bedre til. Det var min præsentation. Tak for mig.